Okay, hvad sker der derude? Det er Pami her. 2022 starter med beef. Tessa, det er så Thomas Blachman. Thomas Blachman, han var en gammel ulækker gris til et awardshow her sidste år, hvor han siger ting som, at Tessa kommer og knip med mig, min elskede, eller noget i den retning. Og ja, manden, han er simpelthen bare alt for gammel til overhovedet at sige og tænke sådan om en ung pige som Tessa. Men der er gået ret lang tid, er der ikke det? Det kunne have været fuldstændig vanvittigt, hvis at det her diss bare kom aftenen efter eller et eller andet. Jeg var lige hurtigt ind på Facebook før, bare lige for at se, jeg så, at der var et eller andet nyhedsartikel, der var skrevet omkring det. Og jeg må godt nok sige, at jeg er decideret i chok over, hvordan folk de taler om Tessa. Sådan generelt. Altså, jeg ved ikke, om det er, fordi vi er så lille et land, at man ikke kan... Altså, får man ondt i røven over at se en ung pige klare det så godt, eller hvad? Jeg har svært ved sådan selv at se, hvad behovet skal være for at være så smålig og nederen. Fordi man kan bare se på mange af de her profiler her. Det er bare nederen mennesker, som skriver nederen ting om Tessa. Giver det mening? Så rigtig mange af jer, I burde bare skamme jer. Og hvis du er en af dem, og du er ny på kanalen her, så fisk af med dig igen. Altså, jeg synes... folk burde bare sådan på en eller anden måde opføre sig ordentligt. Når det så er blevet sagt, så er det svært at sige til en person, der er blevet, jeg ved ikke, man skal kalde det, behandlet dårligt, eller sådan, men som har fået noget så klamt mod sig. Det er svært at sige til hende, at hun bare skal vende den anden kendt til. Tit er det jo den bedste løsning, bare at være, du ved, the bigger person, men det er også underholdende. Og det er sådan noget her, som også fyldte rigtig meget hiphop for mange år siden, den med, hvis nogen sagde noget, så fik de nogle bars. Og derfor, så da jeg så det her, så blev jeg helt vildt glad og tænkte, okay, fedt. Det minder mig om sådan en old school hiphop. I dag så er det bare sådan nogle Instagram responses i en story og sådan noget, like, okay, wow, er det det, vi har tilbage? Så Tessa leverer det her for sindssygt. Jeg har hørt noget af den, jeg har ikke hørt den færdig. Og man kan jo bare se igen, det her match, der er imellem Tessas levering og Livets bars og tight rim og sådan noget. Altså, det er jo bare sådan, det er rigtig godt match, de har fundet der, det må man sige. Men lad os høre den her sammen her, og så skriv endelig, hvad I synes om det dernede. Okay. X-Factor reklame på min skærm mindede mig om et awardshow, hvor en dum stiv gammel reality stjerne snakkede ord, som jeg ikke gav respons på. Valgte at tige med alt jeg kunne sige, men nu skal det ud, så jeg lagde det på beat. Folk tænkte, at Tessa kan tage det, fordi jeg har ben, men ville din datter kunne lide, at en folkekær grand daddy må skrige her med knalden fremmed og alt for ung pige. Altså, rimene er bare i orden. Og jeg tror faktisk, alt det her med at, ved, sådan gå efter hans alder og sige, at han er klam og sådan noget, det tror jeg, det er nærmest bare ligegyldigt for ham. Det tror jeg praller af på ham. Det var sådan, ja, yeah, whatever, han owner det sikkert. Ja, jeg ved godt, jeg er klam. Men det, at han bliver kaldt for en reality-stjerne, det synes jeg er det vildeste diss indtil videre. Og af hvad noget at høre før, så er det også sådan det, der rammer ham allerhårdest, tror jeg. Det er det, der rammer hans ego allerhårdest. At han er sådan meget seriøs omkring musikken, siger han, og han har åbenbart været et eller andet... Altså, jeg går ud fra, at Thomas Blachman, han er dygtig, når han nu også... Du har haft den position, han har, og han ikke kun sådan bare snakker lort i X-Factor. Men det med, at han bare bliver altså puttet i samme kasse som Paradise-deltager, og mig og min mor, hvad hedder det noget, deltager og sådan, altså du ved, det tror jeg, det der rammer Blachman allerhårdest af alt det, der bliver sagt. Du er bare en reality-stjerne. Så alle de timer bag klaveret og sådan noget, det er ligegyldigt, du ved. Okay, lad os se videre. Håber, de giver dig en ny kategori, 40 plus, ingen af den når i. Kan ikke lade dig gå fri, gamle krigsbas. Der er flere grunde til, at vi er et mismatch. De sidste hit er ældre end mig. Langt under din alder, men langt over din prisklasse. Hvis jeg knippede dig, ville du få hjertestop. Tro mig, der skulle tages billeder. Men der er ikke nok, vi er ikke her i verden, så du kan komme i nærheden af, du får stille mig. Oliver er stolt på tønsen. Oliver vil bolle Martin Jensen. Oliver har en flot dame. Hvis din kæreste vil have en orgasme, må hun godt ringe læs. Du har givet mig en undskyldning på EB og på BT. Hvornår skete det, og hvem sendte du det til? Jeg har i hvert fald ikke set det. Yep, du er en boomer, yep, du var bruset. Det er ikke fordi, du virkelig ramte mig. Men det viser det hul, når jeg snakker om mit hu, og det viser, der stadig er lang vej. Wow, picky picky, står i slaget, picky picky. Sindssygt. Altså, du ved, jeg synes, at det bliver leveret så fedt, og hendes attitude, synes jeg, er fucking fed. Og så synes jeg også, det er interessant, at hun siger, Læs, du har givet mig en undskyldning på EB og BT. Hvornår skete det? Og hvem sendte du det til? For jeg har i hvert fald ikke set det. Så man kan jo altid sige offentligt, jeg har undskyld for min kommentar, jeg ved godt, det var over grænsen og sådan noget. Men hvis personen, der skal fucking modtage den undskyldning, aldrig nogensinde har set det. Og jeg synes, sin stemme, den er fucking fed også. Vi hører det her færdigt. Picky, picky, sig mit navn. Tessa, kom og knald mig. Wow, picky, picky, hvad du på? Picky,
Tessa har dræbt Blackman. Og igen, jeg synes helt sikkert, det der gør allermest ondt i Blackman, når han hører det her, det er, at han bliver kaldt en reality-stjerne. Og det kan godt være, at han vil lade som om, at det ikke betyder noget for ham. Men jeg tror, det er den, der gør ondt. Ja, han bliver kaldt Oliver. Who cares? Han er ligeglad. Men du er bare en reality-stjerne. Wow. Skriv, hvad I synes. Tessa har fået nok af ham der manden. Og jeg synes, det her det var pisse underholdende. I må meget gerne sige, hvad I synes. Tak fordi I ser med. Se snart igen. Peace.